God dag. Vi skal kigge på anvendelsestilstanden. Anvendelsestilstanden, det er den mere eller mindre gennemsnitlige situation. Det er det, der er det dagligdags. Vi har ikke de ekstreme laste på. Vi har ikke masser af plasticitet. Vi har ikke partialkoefficienter på. Vi bruger middelværdier, eller hvis vi ikke kender dem, så bruger de karakteristiske, som typisk er dem, der bliver deklareret. Vi bruger de belastninger, vi tror, vi får på sådan rimelig hyppigt. Så det er sådan, det er det dagligdags. Og komme igennem det, jamen så skal vi lige finde ud af, hvad er det egentlig for nogle grundlæggende krav, vi har til anvendelsestilstanden. Og jeg kan lige så godt sige, at det bliver noget med holdbarhed, og det bliver noget med deformationer. Og for at regne på deformationerne, så skal vi lige kigge på vores materialemodeller, og så er vi til at regne på det urevnede tværsnit og på det revnede tværsnit. Og vi kan også komme til at regne på revner i beton, fordi de har en betydning for holdbarheden. Så det bliver vi nødt til. Som sagt, det vi laver i det er en gennemsnitlig vurdering af, hvordan konstruktionen forventes og opførselerne bliver udsat for de normale påvirkninger, man med rimelighed kan forvente rimeligt hyppigt. Vi bruger ingen partialkoefficienter i tilstand. Vi bruger ikke noget med plasticitetsteori, vi bruger elasticitetsteori. Kravene, som vi vil forlange som bruger, det er jo noget med ikke for store nedbøjninger. Og vi vil også godt have noget med komforten. Det må ikke give sig for meget, og vi vil ikke have for store vibrationer. Det sidste krav, som ikke er et, som brugeren måske beder om, det er, at vi vil godt have, at den her konvention kan holde. Sagen er, hvis den ikke kan holde, hvis den nedbryder, så er nedbrydning noget, der sker over rigtig lang tid. Det er ikke noget, hvor ingen koger det er væk på 10 minutter. Det er noget, hvor det tager over, forhåbentlig da. Et par eksempler. På steder hvor der var problemer, jamen det er for eksempel Millennium Bridge, smuk ny bro. Åbnet over 2000. Første bro over Thamesen i over 100 år. Efter halv dag blev den lukket. Jeg vil normalt vise videoen her. jeg kan ikke komme den sammen med den video jeg laver her. Så I bliver nødt til at finde den på hjemmesiden under videoer. Men det I ser er en video fra åbningsdagen. Det er en video, hvor man kan se, at broen kommer til at svinge 10-20 cm fra side til side. Og folk de bliver nødt til at klamre sig til gelænderet for at undgå at falde. Et andet eksempel, som jeg også viser, er fra en flok fodboldtænger på Nürnberg Stadion. Og de er muligvis lidt korpulente, men de har, har det i hvert fald fint. De står hopper op og ned og hæpper på deres hold. Enes problem det er, at man kan så se at tribunen svinger altså en 30-40 cm op og ned. Og det kunne man se på national tysk tv, så det fik man ret travlt med at gøre noget ved. Det kan godt være, at der ikke var noget galt med fodboldtænkningens komfort, men sundt var det nok ikke fra konstruktionen. Nedbåndinger? Ja, det kan give problemer på to måder, hvis en konstruktion hænger voldsomt ned. Det ene er, at hvis den begynder at hænge 5-10 cm ned, så vil det godt være, at de vandrør, der skulle hænge under loftet, de risikerer, at konstruktionen hviler sig på det, og så knækker man vandrørene, og vandet løber ud i isoleringen, og ja, ødelægger kontoret nedenunder. Stort problem. Andet er selvfølgelig, hvis det er en etageejendom. Hvis for eksempel ens stue, så har man det ikke fint med, at gulvet hænger 5 cm på midten. Det hjælper selvfølgelig på at finde børnenes legetøj, fordi det vil altid trille ned der, hvor etageadskillelsen hænger mest. Men det vil ikke være acceptabelt. Det, det her billede det er faktisk fra byggeriet af DR-byen, og der var nogen, der havde puttet alt for lidt armering i. Det betød, at det her dæk det kommer altså til at hænge 10 cm ned og det var faktisk før de var færdige med byggeriet øh, grunden til at det ikke ser så slemt ud her det er fordi man har sat nogle af de her soldater ind under det er de der lodrette og dem kan man altså skrue på en, øh, en fatning på midten af så det bliver længere og så har man på den måde fået presset etageadskillelsen derop, hvor den burde være og så har man fred til at løse problemet men ikke kan høre Stivhed er faktisk rimelig vigtig. Og det er derfor, vi skal regne på stivhed og nedbøjninger. vi har også den der med nedbrydningen og en rimelig bestandighed. Nu tager vi først lige den med nedbøjninger. Hvad nedbøjninger kan vi acceptere? Det bedste svar, det mest korrekte svar, jeg kan give, er, at det afhænger af, hvad man skal bruge korrektionen til. Der må man kigge på, hvad det skal bruges til, og så sælger sig, at nedbøjninger ikke er for store. Det siger det selv. I praksis så har vi lidt erfaring. Vi siger sådan, at hvis folk vil have noget, der er meget stift, jamen, så går vi efter, at nedbøjning ikke overstiger en 500 del af spændvidden. Hvis det er sådan mere moderat, så kan man se en dobbelt så stor nedbøjning i en 250 del af spændvidden. Det er, hvad vi vil sige, galt for normale konstruktioner. Så har vi nogle konstruktioner, hvor der er en meget lav følsomhed over for nedbøjninger. Og det kunne fx være et tag. Ikke et fladt tag. Et, flag, et tag med hældning. Fordi om det giver sig lidt mere eller mindre, når der ligger sne på, det betyder ikke så meget. Derfor kan vi godt tillade lidt større nedbøjninger. Det var nedbøjningskravene. Så er den der med holdbarhed. Jeg vil sige sådan, holdbarhed. Jamen holdbarhed er jo, når det ikke nedbrydes nedbrydning i armeret beton er oftest noget med, at vand og salt trænger ind og starter korrosion af armeringen, og så kommer ilten ind, og så kører det, og så går, ja, så ruster armeringen over. Det er en fantastisk kompliceret proces, som vi ikke skal arbejde ret meget med i et betonkonstruktionskursus. Og for vil jeg præsentere jer for den måde, vi har løst det på vi har simpelthen sagt, at miljøet opdeles i fire klasser. Der er det passive, det er sådan noget tørt inddørsmiljø. Det er et miljø, hvor armeringen kan slet ikke kodere. Fint. Så er det moderate. Vi kunne også kalde det normalt miljø. Jamen, der er fugt. Men der bliver ikke tilført ret mange alkali eller klorider til betonoverfladen alkalier og klorider er bestanddele af for eksempel salt. Så det, det her siger er, at der kommer altså ikke tøsalt eller havvand på. Aggressiv miljø. Jamen, det er der, hvor der både kan komme tøsalt, eller hvor der kan komme tøsalt, eller havvand på, og hvor der også er vand. Og så er det ekstra aggressivt. Jamen, det er det, er der, hvor jeg er virkelig slemt, for at sige det direkte. Det kunne være saltlager, det kunne være bropiller, fordi der er jo også steder der, hvor man sige sådan, at der kan altså ophobes temmelig store mængder salt på beton eller i betongen. Så nu har vi klaviseret det. Så vil vi sige, øh, hvorfor? Hvorfor det? Jo, fordi så er vi begyndt at stille nogle krav om, hvor tykke lag beton skal vi have udenpå armeringen. Jo tykkere det lag er, jo bedre beskyttet. Vi kan stille krav om, hvor tæt skal beton være, altså hvor lidt porøs skal den være. Jo mindre porøs den er, jo ringer leder den vand, salt og ilt ind. måden man får en mindre porøs beton på, er at man putter mindre vand i, og resultatet af mindre vand er, at trykstyrken stiger. Derfor ser vi normalt ikke krav om porositeten, vi stiller krav om, at vi jo mindst vil have den og den trykstyrke i det miljø. Og det er jo rart at vide, fordi der kan vi se for eksempel aggressiv miljø, jamen der vil vi forlange en trykstyrke på mindst 35 megapascal. Det er rart at vide, fordi så slipper vi for at sidde og fedt rundt med og prøve at regne ud, hvad krav skulle vi stille til styrken. I rigtig mange tilfælde kunne vi måske få sådan en stor og solid betonkonstruktion til at holde med en trykstyrke på en 5-10 megapascal men der er ingen grund til at sidde fedt med det. Når vi ved, at vi har holdbarhedsgrund for at æret et en beton, som er væsentligt stærkere. Tilsvarende dæklaget, jamen der tager vi sådan og siger, at vi skal bruge en 10, 20, 30, 40 mm dæklag, afhængig af aggressiviteten. Og hvis vi tager for eksempel moderate, jamen der tager vi siger 20 mm, og så får vi som regel så går vi som regel efter 25, fordi vi siger, at der er en 5 mm tolerance på, hvor de lægger den armering. Det er jo et udmærket krav, fordi der er også et andet krav, som hedder, at beton skal kunne udstøbes. Og hvis I vil have, at beton kan støbes ud omkring sådan en armeringsstang, så skal der imellem stangen og formsiden være mindst halvanden gange største stenstørrelse. Og hvis vi så har nogle sten, i blandingen, som er max. 8 mm, så skal vi have mindst 14 mm stiklag. Hvis største sten størrelse 16 mm, jamen så skal vi altså have mindst 24 mm dæklag. Så de, de her krav passer faktisk meget godt til de betontyper, vi normalt vil bruge. Vi den? Ja. Altså regnviden fungerer som motorvej. For vandet og saltet og og ilden, øh, selvom man kan kigge på målinger, og man kan se, at det er lidt uklart, hvor meget en lidt større eller lidt mindre revnevidde betyder, men der er sådan en rimelig konsensus om, at jo større revnevidder, altså hvis revnevidden bliver større, så bliver korrosionen jo nok ikke mindre. Og derfor har man sagt, at et miljø, jamen der er det 0,3 mm i maksimal revnevidde hvis vi bruger almindelig slaparmering. Hvis vi bruger arbejde med forspændende konstruktioner, vi har spændarmering i, så skærpes kravet noget. Og det er fordi, det er spændarmering. Det ruster altså uhyggeligt hurtigt, hvor det almindelige armering ruster noget langsommere. Og det er faktisk det sidste, vi vil sige om spændarmering. på det her kurs, fordi forspændt beton hører ikke ind under det her kurs, det er det videregående. Så er der deformationer. Og hvordan regner vi på det? Og hvad sker der her? Ja, vi kigger på vores forsøg her. Og øh, der kunne vi jo godt se videoen, eller vi kunne se slideshowet. Det gør vi nok ved forelæsningen. I der ser videoen, I må selv tænde den. Den ligger over på hjemmesiden under videoer. Det vi vil se er, at vi har en sammenhæng mellem moment op på y-aksen, krumning ud af x-aksen, og vi ser, at det er meget stift i starten, indtil tværsnittet revner. Derefter så falder stivheden voldsomt, men vi kan se, at det vokser alligevel lige at her. Det er i det revnede tilstand op til omkring punkt B, C stykker, der er det at. Når vi kommer længere op, så flyder armeringen. Og så begynder deformationen at vokse voldsomt. Men i anvendelsestilstand er vi er altid et godt stykke under punkt C. Så i anvendelsestilstand er det faktisk ikke urimeligt at forvente, at vi kunne regne på det med noget lineær elasticitetsteori. Og hvad vil man regne ud? Jamen, man vil prøve at regne noget ud af det her. Vi kunne regne et første stykke ud som uregnet. Vi kunne også regne ud, hvad det, hvornår det, tværsnittet regner det er når største trækspænding i betongen overstiger trækstyrken. Og så har vi fra det revner og så til det er fuldt revne, så har vi et lille område som vi kunne se på kurvene lige før så er det exceptionelt lille. Og så har vi over en revne tilstand. Og der bliver vi ind til vi kommer op, og vi over en tilstand og vi har en lineær opførsel, og der bliver vi ind til vi kommer op på flydning i armeringen det vi har brug for at kunne regne ud her er stivheden i det uregnet, stivheden i det revnede og så hvornår det regner. Så har vi egentlig nok til at give os en god arbejdskurve, tror vi. Ja. Og det var, som jeg sagde, vi starter med at regne uregnet tilstand. Find ud af, hvornår det regner. Derefter så regner vi i regnet tilstand i alt tværsnit mange situationer er det jo, det er jo som regel på den sikre side at regne med, at det er revnet. Fordi udbøjningen bliver større i det revne tilfælde. Men der er nogle situationer, hvor vi er nødt til at tjekke begge dele. Så kan jeg sige sådan, at i julk 2, der har man en delvis revnet tilstand. Det kunne være i den her bjælke, at man havde et område, der var vældig revnet, fordi man havde et højt moment. Og så havde andre områder, der var urevne, fordi momenterne var lavere. Jeg vil ikke gå ind i det her det er noget, der ikke ændrer meget på nedbøjningen. men står man der og mangler en 10-20% stivhed, så kan det her gøres. Fidusen ved at regne alle tværsnittene regnet, eller alle tværsnittene uregnet er, at vi har så en lineær elastisk bjælke, og der kan vi slå deformationerne op i teknisk stabi, eller I kan regne det ud, ud fra hvad I har lært i bygningsmekanik. materialemodeller. Ja! Vi skal bruge materialemodeller for to materialer, armering og beton. Se, armeringsstålet, det er sådan set simpelt nok. Det regner vi linealastisk, stiftplastisk. Og stålet har normalt et E-modul på 2 gange 10 i 5. megapascal. Så det var nemt nok. Så har vi armeringen på plads. Så mangler vi bare betonen. Se, betongens trykarbejdskue er jo ret krum. Og det er jo ikke rigtigt til at regne på, når vi skal regne deformationer ud. Og derfor vælger vi at modellere betongens trykarbejdskue som linje elastisk, stift plastisk. Men i anvendelsestilstanden holder vi os altid i det lineære område. Der har betongen et e-modul, som er lige med ned modulet, som vi kan regne ud som 22.000 megapascal gange middeltrykstyrken divideret med 10 megapascal opløftet i potens 0,3. Nu er det normalt sådan, at det er en karakteristisk trykstyrke, der rent faktisk deklareres. Og der siger man så, at man her kan regne middeltrykstyrken lige med den karakteristiske trykstyrke plus 8 megapascal det e-modul, vi får ud af det her, det er korttids e -modulet. Det er det, vi bruger til korttidsdeformationer. Vi har det problem, at beton har et krybtal. Det vil sige, at sætter vi en last på en beton, cylinder, og den giver sig noget, i løbet af nogle minutter, jamen, så vil den stå og give sig mere og mere med tiden og efter uendelig lang tid, så er den givet sig fire gange så meget. Vi tager og siger, at vi har to stivheder. Vi har en korttidsstivhed, det var EC. Vi har en langtidsstivhed, som er EC divideret med 4. Normalt interesserer vi os kun for, hvad giver konstruktionen sig ved en korttidslast, og hvad giver den sig over uendelig lang tid? Hvis man har lyst til at regne, ud, hvordan udbøjningen vokser med tiden, jamen så må man hen, så må man kigge på krybtallet, hvordan udvikler det sig. Det havde vi noget om inden for materialerne. Men det er altså ikke normalt at gøre det. Stålet, jamen det er på sin vis nemmere. Der er ikke noget med krybning. Det er samme korttids modul som langtids modul Men til senere beregninger, så tager vi og siger, at sige, vi siger forholdet mellem stivhederne mellem E-modulerne for stål og beton, det er alfa. Og vi kan jo regne E. C ud, og derfor kan vi regne alfa ud. Men, men, vi kan også vælge bare at slå alfa op, og så beregne E-modulet ud fra alfas værdi. Sandheden er nemlig, at stålets E-modul, det er jo altid, normalt altid, 2 gange 10 i per megapascal, og hvis vi så ved, at betongens e-modul er alfa gange mindre, så dividerer vi stålets e-modul med alfa. Og alfa kan vi slå op i tabel 4.1 for henholdsvis en korttidspåvirkning og for en langtidspåvirkning. For eksempel ved en trykstyrke på 30 meter på der kan vi slå alfa op til 6,1 for en korttidsbelastning og til 24 for en langtidsbelastning. Og vi ved jo godt det, at plankens for forbliver planer, så tøjningen varierer linjeret. Hvis materialerne er lineære elastiske, jamen så varierer spændingerne sådan set også linjeret over tværsnittet. Her har vi tegnet sigma C-spændingerne op, det vil sige betongens træk Hvis vi så i stedet skulle regne stålets spænding ud, jamen så ganger vi bare med alfa. Så simpelt er det nu regner vi på sådan et tværsnit. Og der er trykarmering, og der er trækarmering, og der er beton. Så det er et komposit tværsnit. Nu er der mest beton. Så vi regner ud fra betonen, og så kompenserer vi for, hvad der er af mere. Og det første er jo at finde ud af, hvor ligger nul-linjen. Ja, der kan vi starte med at regne ud om en linje et eller andet sted. Vi kunne lægge linjen i toppen af tværsnittet, vi kunne lægge det i midten, vi vil ikke det et eller andet sted. Vi regner bare fra start af lige om en akse. Og der regner vi det statiske moment ud. Og hvad er det? Det er noget med areal gange stivhed gange afstand til nullinjen. Undskyld, til den linje, vi regner om. Vi kan også regne det transformerede areal ud. Det er betongens areal plus stålet areal gange alfa, fordi stålet er alfa gange stiver. Og her kan I se, vi har for eksempel AUR til, øh, transformeret, det er lige med det totale areal, plus alfa minus 1 gange stålets Alfa minus 1, fordi i det totale areal, der tager vi som regel, ja, vi tager det hele arealet, altså både beton og stål. Fordi et rektangulært tværsnit der er det for eksempel bredden gange højden. Det er til at finde ud af. Sandheden er så, at hvis vi ved, hvor langt nullingen ligger fra den linje, vi regnede om, jamen så tager vi bare og dividerer det statiske moment, vi fandt, om den linje, vi regnede ud fra, og dividerer med det transformerede areal, så ved vi, hvor det ligger. Hvor, hvor den rigtige 0-linje ligger. Og kom i gang. Så vil vi regnet initiativmomentet ud. Og vi regner simpelthen initiativmomentet ud af betonen, og vi regner initiativ, øh, initiativmomentet ud af armeringen og lægger det sammen. Og så vi finde det samlede, det såkaldt transformeret moment. Hvis vi ganger det transformerede moment med betongens E-modul, ja, så finder vi EI for tværsnittet. Og så kan vi regne spændinger ud ved at dividere normalkraft med areal og ved at dividere moment med energimoment og gange med afstanden Y fra 0-linjen. Det er det, vi kalder Navier's formel. Forstået? jamen der gør vi sådan set det samme. Vi ganger bare lige med alfa, fordi det er alfa gange stiver. Se, hvis der nu er nogen af jer, der har lidt svært ved at huske de her ting, eller forstå de ting, så ligger der også en kobo for beregning af tværsnit. Og den ligger endnu under e-notes, der ligger på hjemmesiden, der ligger simpelthen et lille skrift, om hvordan man kan man regne det ud, inklusive et rimelig omfattende eksempel, så vil I svært ved at huske de her ting, så kunne det være en god idé at hive fat i Kobo. Det er også her, hvor jeg vil regne et eksempel, som ikke er inkluderet i videoen, som ligger ved siden af, som er en såkaldt dynamisk PDF-fil, I kan se i beregningen. Ikke tryk på Beregninger i stadig i hører min forklaring. Ellers bliver det gennemgået på tavlen. Jeg regner på den bjælke, vi testede. Rektangulær tværsnit, tre stænger i trækzonen, to stænger i trykzonen, og jeg regner EI ud for det uregnede tværsnit. Jeg regner også ud, hvornår tværsnittet regner, fordi jeg kan kun regne med uregnede tværsnit op til det punkt, op til den last, hvor den maksimale betontræksspænding bliver lige med betongens trækstyrke. Hvis jeg går højere op, så har revner tværsnittet. Og hvad gør jeg så, hvis tværsnittet revner? Ja, så må jeg jo regne på det som et revnet tværsnit. Og det er næste øvelse. fordi vi ved jo, at når vi har bøjning der, og det begynder at revne, jamen så har vi en hel bunke revner, der er op igennem trækzonen, så kan vi ikke udnytte trækzonen ret meget. Jo, vi har en lille bitte del af trækzonen, der er urevnet, men den er meget lille. Trækstyrken i betonen er typisk 5-10% trækstyrken. Og ikke alene er trækzonen, den urevne trækzonen meget lille, der ligger også meget tæt på. Nullingen, hvilket vil sige, at det giver et meget, meget lille bidrag til stivheden. Så det giver det et meget, meget stort bidrag til at gøre beregningerne komplekse. Så vi vil normalt simpelthen ignorere trækstyrken. I det revnede tværs, og vi siger så, at hele trækzonen er revnet. Og der kan jeg gøre lidt ligesom før. Nu vælger jeg bare ikke frit, hvor, hvad linje jeg regner om. Jeg antager, at jeg ved, hvor nullinjen ligger. Den ligger for eksempel stykket x nede, neden under toppen af tværsnittet. Og når jeg kender x, så kan jeg regne det statiske moment ud om den gættede nullinje. Og det, der bidrager der, det er betongen i trykzonen. Det er stålet op i trykzonen, og der skal vi lige gange det bidrag med alfa minus 1. Og så har vi armeringen ned i trækzonen. Det skal ganges med alfa. Ikke alfa minus 1, men alfa, fordi vi har kun taget den med e. Vi har vi har ikke taget trækarmeringsareal med op under arealet i trykzonen. Og så varierer vi simpelthen på x til det statiske moment er med 0. Ja, alternativt, så stiller man, så kigger man på det her og konstaterer, at man nok har en anden eller tredje grad stigning med x som ubekendt, så den kan man så løse traditionelt. Erfaringen er, at det går altså lidt hurtigere med iterationen. Når vi er færdige med det, jamen så tager vi inertivmomentet og regner ud om 0-linjen. Og igen, husk på, vi tager kun beton med op i trykzonen. Husk på, at stå det nede i trækzonen, jamen der gange med alfa, fordi vi har ikke taget det med allerede op i trykzonen. Her vil jeg også typisk regne eksemplet for den der bjælke, jeg havde testet. Jeg vil regne ud i det regnende tilfælde, og så vil jeg bagefter sammenligne mine beregnede stivheder. I det regnende tilfælde, min beregnede stivhed i det er tilfælde, og den last, jeg har forudsagt, det regner med, det vil jeg sammenligne med øh, min målte kurve. Altså, nu når jeg har de forsøg, og det I vil se er, at det passer faktisk meget godt. Godt. Nu er der det, at mange gange så arbejder jeg med rektangulære bjælker, eller bjælker med en rektangulær trykzone. Og øh, mange gange så vælger vi også at ignorere armeringen op i trykzonen, fordi den bidrager altså ikke ret meget til andet end beregningens kompleksitet. Godt. Nu er vi klaret arbejdskurven. Det er jo fantastisk. Nu må vi sådan set bare at finde ud af de her revner og revne videre. Ja, øh, Hvornår revner beton? Ja, den revner altså, når trækspændingerne i betonen overstiger trækstyrken. Så revner den lidt. Så tager det lidt af, af kraften fra armeringen. Eller så går der lidt tid, før armeringen, der går igennem revnen, har fået overført så store spændinger til beton, så vi er nået op på trækstyrken igen, så får vi en revne til, så revnen ligger hen igennem bjælkerne med en eller anden afstand. Og den kan variere temmelig meget. Men vi bliver alligevel nødt til at prøve at regne på det. Æh, hvorfor gør vi det? Jo, det er jo fordi, at dæklaget i beton beskytter armeringen mod korrosion. Og derfor stiller vi krav om en rimelig kvalitet af dæklaget. Det er det med trykstyrken. Vi stiller krav om en rimelig minimums tykkelse af dæklaget. Og så siger vi, at regnen må ikke være alt for store alt for store, det var det, vi fik defineret som 0,23 eller 0,4 mm maksimal revnevidde. Det er jo ikke nemt at regne på sådan nogle revner. Og derfor har vi heldigvis nogle konstruktionsnormer, der fortæller lidt om, hvordan man gør. Vi har for eksempel en type A-revne. Det er det, hvis det er bøjning i en pjælke. Der har vi noget armering liggende hernede i bunden, og vi siger, at vi har sådan en effektiv zone, hvor vi prøver at styre revnerne. Hvis det er plader, så er det lidt af det samme. Det er en forskel, at normalt så har vi bare med en i et lag. Igen, vi har en zone her, nede i bunden med højde HC effektiv, som er det, der styrer revnevæksten. Har vi overfladerevner, som vi for har på den her bro, der vi sige, betyder det noget? Ja, det er en betonbro, de der regner, de ligger på oversiden af betongen. Vandets halte vælter lige ned. Jamen, der vil vi sige, at HC effektivt kan være som punkt B eller punkt C. På skitsen her. Den sidste punkt, det er, hvis de er gennemgående. Jamen, det tager vi stadigvæk og regner lidt. Som at der er en zone i toppen omkring armeringen der, der er en zone i bunden omkring armeringen der. I det her tilfælde, så var det en altangang, der var støbt sammen med etageadskillelse længere inde i huset. Det siger sig selv. Etage, altanen her, hvor der var fri ventilation på begge sider, tørrede jo lidt hurtigere ud end resten og prøvede at trække sig sammen. Det kunne den ikke. Derfor kom der mange revner. Jeg vil sige, at man kigger man grundigt på dem, så er revnerne ikke så slemme. De ser bare sådan ud, fordi der står vand i revnerne. Der står fugt i revnerne. Så ser det altid ud som forfærdelig meget. De var faktisk meget små. Godt. Hvordan regner vi på det? Ja. Der må vi tage at sige, vi skal prøve at regne en maksimal revnerafstand ud. SRmax. Og det er jo sådan, at hvis nu har en plade, hvor vi har hundredvis af revner, så er den maksimale det er den, hvor 95% af revnerne har en mindre afstand imellem sig end det her. Og det kan vi jo regne ud på den her helt empiriske måde. Til brug for det her, jamen hvad skal vi bruge det her? Vi skal bruge noget med C, det er dæklaget. Ø, det er med armeringsdiameteren. AC effektiv, jamen det er jo noget med HC effektiv gange bredde. Som er minimum af de her tre tal. X, det er afstanden fra toppen ned til, trøj øh, til det ser lidt empirisk ud. Det er det også. Maksimal revneafstand, jamen det er jo proportionalt med, hvor langt er der mellem revnerne. Hvis der er dobbelt så langt imellem revnerne, så er den dobbelt så stor. Og revneviden, jamen det er jo revneafstanden gange en tøjning, som er forskellen på tøjningen i stålet og betongen i snit og det har revnet et stykke, og igen, det er svært at regne ud, men vi har et udtryk her, og vi kunne tage og sige, det er jo en maksimal 0,6 gange armeringsspænding divideret med e-modulet, og så det udtryk herop. alfa, er korttidsalfaen, kt, må I slå op i lærebogen her vil jeg så også regne ud. Ikke regne videre, men jeg vil regne revneafstanden ud for den testede bjælke. Fordi der kan jeg jo gå ind, jeg kan se på videoen, jeg kan måle på billederne, og jeg kan finde ud af, hvordan de ligger. Det gennemgås også på tavlen. Og ligger som separat eksempel til den her video.